Og vi har fundet ud af, både modparten og medparten, de er blevet venner nu, og de vil gerne give et indslag, hvor de er rigtig gode venner. Kom, vi kører, dreng. Vi kører. Jeppe, vi kører. Jeppe, vi kører. Jeppe, det er live. Jeppe, det er live. Ja, men så skal vi ikke vise den der. Du kan snakke ud til Danmark nu. Altså, hvad er vi blevet? Jeg har været helt... Ja, fordi... Altså for os er det bare sikkerheden generelt for de danske kunder. Og reflekser og det sted lys, som Mads Company og disse videre kan servicere, er for mig simpelthen en evolutionerende teknik, som jeg på ingen måde kan frastøde. Jamen, teknikken med, at vi også har den her teknologi. Nej. Ikke? Ja. Ja. Sprede den ud på en eller anden ganske almindelig. Jeg tror, det giver mig Ja, så slår den her lad os sige 9 stykker. Kan du den her sætte på en meget fornuftig cykel? Ja. Derimod, hvis du blot tager den her på den her. også en meget fornuftig cykel. Den her er også god. Ja, så ser du den ikke. Ja. Lorte ting. Hey, Fuck den her udsendelse. Stop lige. Så, ja. Han skulle lige ud og tisse Jeppe. Men det jeg prøvede at sige, det var, at... Jeppe, sig lige igen. Det jeg prøvede at sige, det var, at den her, den var god. Lorte udsendelse. Han prøvede at sige, at hans markers opdagelser... Du er den nar! Du er fuldstændig den nar!